Så vi skal skåle. Skal vi skåle på kroppen? Ja, så lækkert. Tak. God aften, Københavns Politi. Mohammed Halili, er han her? Hvad fanden sker der? De sigter mig for røveri, men jeg fatter ikke, hvad der sker. Det er sgu da klart, at han bliver hentet, hvis han har en kriminel fortid. Så hvad, fordi jeg har en plettet straffeattest, så kan de bare holde på mig, så længe de har lyst? Jeg prøver bare at hjælpe dig. Jeg tror, jeg er blevet gravid. Hvad hvis der går 4 år, før han kommer ud? Så skal jeg bare stå med et barn alene. Fucking pakker mig. De slimmer mig nu efter 8 måneder. Så vi er stadigvæk lidt spændte på, hvor du gemmer pengene. Lad dig være ude. Jeg står lige her og arbejder. Hvad er dit problem? Du virker pisse ufokuseret. Hvad er det, der sker? Der sker ikke noget. Altså, de synes, du opfører dig mærkeligt. Er det min skyld, politiet har kidnappet mig? Det er ikke det, jeg siger. Hold din kæft! Lad lige være med det der. Lad lige være med det der. Du går ikke fra mig nu. Ida, hvornår kan vi være sikre på, hvem vi sidder overfor?